Hej folkens. I dag handler dagens video omkring empati. Og empati, det er, når du kan sætte dig ind i en anden situation. Hvordan personen har det. Udviser forståelse. Empati. Og også eventuelt kan forstå, hvordan personen har det. Så du ikke bare er ligeglad eller egoistisk og slet ikke forstår vedkommende. Empati mangler dig i verden. Men er du en empatisk sjæl? Eller mangler du empati selv? Det er ikke alt, der har empati. Hvis du ikke har noget empati, så kan det være, at du er fuldstændig kold over for andre. Det kan være, at du tænker, at personen er for sensitiv, eller at det betyder ingenting for dig selv, men det betyder ofte noget for den anden, der ikke har det godt. Det kan være, at du kun tænker på dig selv hele tiden, og ikke har en snært af empati i dig. Det kan også være, at du er en mørk sjæl, eller en sort sjæl, hvis du ikke har empati. Men empati er vigtigt at have. Empati kan også være, at du hjælper en over på gaden, altså en ældre dame, der måske har problemer med at komme over gaden, eller med lige at holde døren for vedkommende, eller lige smile til en anden, der har det dårligt, eller et eller andet. Det er også ofte de små ting, der gør forskellen. Så at udvise empati er en god ting, og forståelse over for en anden person, der sidder og har det dårligt. Vær der eventuelt for personen. Tag en person om, hvordan de har det, hvis det er en, du kender, du er tæt på eventuelt. Eller bare en lille snak på gaden er også okay, hvis personen ikke har det så godt, og du lige er der. Det kan være, at det er meningen, at du skal hjælpe lige der, i den situation. Så hvad gør du selv for at udvise empati i verden? Skriv gerne nedenfor i kommentarfeltet nedenunder her, hvad du eventuelt selv gør for at udvise empati. For der er brug for at tale om det her, og for at der er flere empatiske sjæle omkring os, der gør de gode ting i hverdagen.